Goddag. Lige en update her fra Spanien af. Vores sidste dag, inden vi skal hjem i morgen. Jeg er lige færdig med en brysttræning. Det var skide godt. Og så en lille gåtur efter. Lige for at holde forbrændingen lidt oppe. Så nu er jeg lige kommet tilbage til lejligheden her. Og skal tjekke ind, hvordan det går derhjemme med firmaet. Så jeg sidder lige og kigger lidt her, hvad der er kommet ind det sidste stykke tid. Jeg prøver at se med her. Ja, det er sidste måned her. Så satte vi altså 462 tilbud ud. Vi lukkede 17%. Og der var cirka 1 million i konverteret. 150 sager, hvad lavede vi? I alt 2,2 millioner. Indtil videre, og vi har stadig halvdelen af måneden igennem snart, har vi 181 tilbud, lukket 10%, konverteret for 197. Så vi har altså lige et stykke vej nu, hvis vi skal nå sidste måned, men nu er det også sommerferie, jo, så... Og vi når sgu nok ikke målet helt, men jeg tænker, at det går sgu nok her i sommerferien. Så... Men ellers så har vi holdt træning hver dag hernede. Jeg har også været oppe og lave cardio om aftenen. Og nogle gange gør det om morgenen, bytter rundt på træningerne der. Vi har været lidt på stranden og lidt forskellige ting. Så lige med at få passet den, det gik sgu meget godt, må man sige. Så... Og kosten, den har vi holdt næsten. Nu har jeg ikke spist noget, eller rørt noget sukker i 8-10 uger. Men så fik jeg sgu lige en lille is her med børnene. Det smagte fantastisk, men det minder mig lidt om, at jeg faktisk ikke savnede det. Det smager godt jo, men det er sgu ikke helt det værd. Så, men kalorierne har vi holdt nogenlunde. Nu ved jeg nogenlunde, hvad jeg propper i munden, og hvordan mine portioner skal være. Så jeg regner med, at jeg har lavet nogenlunde inden for skiven der. Så det er sgu super fint. Det kan altid være lidt svært, når man er på ferie med børn, og hvad er der lige tilgængeligt at spise. Man har ikke nogen vægt. Og alle de ting der kan stå i vejen, ikke? Der er også mange fristelser på sådan en tur til udlandet. Restaurantbesøg og brød men jeg synes nogenlunde er kommet igennem det hele på en fornuftig måde. Så det er super fint. Det jeg plejer at gøre, det er simpelthen bare at spise lidt brød. Og så spiser jeg lidt mindre ris og pasta og hvad der ellers er. Og så prøver jeg altid at gå efter rent kød, oksekød eller noget rent kylling. Og så plejer vi nogenlunde at holde os inden for skiven der. Så nu glæder vi os bare til at komme hjem til Danmark igen og på arbejde igen. Overtage verdensherredømmet. Så det var lige en lille update her fra Spanien af, og vi ses lige pludselig.